Jeg arbejder som studentermedhjælper på et advokatkontor. En af de advokater, jeg arbejdede for på en del større opgaver, begyndte at komme med bemærkninger om mit udseende, og det blev gradvist mere og mere pågående. Jeg prøvede at ignorere de mange bemærkninger om mit udseende og min beklædning. Jeg følte mig presset til at deltage i en række møder med en klient, som havde en mindst lige så pågående facon som min chef. Og jeg havde svært ved at sige fra, for det virkede som om min chef fandt klientens bemærkninger både underholdende og helt i orden. Jeg prøvede at forklare min chef, at det virkelig var stærkt krænkende med de mange tilnærmelser og kommentarer, men alligevel fortsatte det. Både min chef og klienten med at komme med de her bemærkninger. Blandt andet en invitation til en udenlands forretningsrejse, hvor min chef annoncerede, at han havde bestilt 3 værelser. Og jeg skulle så indlogeres på det midterste, og han havde sørget for direkte gang imellem værelserne. Da jeg sagde, at jeg ikke ville med på rejsen, og jeg følte de mange tilnærmelser var krænkende, og jeg sagde fra over for dem, blev det taget meget ilde op. Og min chef valgte så at opsige mig.